Hvad så? Fik du taget tøj på det eller hvad? Jeg har taget damer. Og jeg ledte faktisk også efter min... Ja, det er korrekt. Det ligger jo ikke på det. Ja, det er korrekt. Jeg kommer faktisk højere på. Nej, der var her i nat også. Nej. Nej, eller vores den. Nej, okay. Du kan bare se, der var sådan en der. Ja, du er på slukket på min telefon på et nat. Så første gang i 100 år, du ikke lige var der. Ja, sådan det. Sådan er det jo. Hey! Hvad gør I der? Et gerningssted for helvede. Hvad siger du? Jeg siger, du kan ikke gå ind på det gerningssted, min ven. Ja, men hvis de nu kommer udenfor, så kan vi fortælle dem det, inden de får ballade med politiet, ikke? Der har været en eksplosion i den bygning derovre. Ja, det kan jeg godt se. Lige derovre. Ja. Vi ventede bare lige til prisen blev sat ned igen.
har noget, vi skal lige trække ind. Du kommer helt herover, så får du lyd af bygningen. Kan du have den? Hvad så? Det er en meget ivrig hund, hva'? Ja, der er billeder på vejen. Der kommer også en video. Går i gang.
Hvad sker der, chef her? Der er en bombe, der er sprunget i pizzeria. En bomber. Stefan just came in and told me actually. I'm thinking about the same thing. Yeah. Yeah, I was wondering about that. But I mean, that's the least of it, I guess. Thinking about buying new windows for this year. But then you've really got money, you just paint it and make it out. Yeah. Definitely. And maybe insurance. There's also a dog outside. Yeah, I've never heard it. Just everything settled. Oh yeah, like in the restaurant inside. Yeah, in the kitchen. You almost lose your shoes, man. It's like, Så videre herovre, der er
formål til at lave det. Fordi bilerne bare kommer ned, og så bare sætte dem afsted der. Ja, de holder så her og ja, muligvis ved det. Diskussionen er sådan. Durham from Ansel building. There's a house in the toilet. Then open. See pictures. Then you have some smell and there's also the motion. I can see house with like a car driving the cinema. Okay. Nå, så skal du have. Hvad? Er det Ida? Nej. Det var meget godt. Men er der en fødsel? Ja. Og hvad er det inde i gården? Ja, der er ja, ja. Så ja, og det var Du siger, det er nærmest bryst. ja, hele bygningen den er nærmest brystet, så det var vores lejlighed. Det var det. Ja, ja. Det er også det, jeg har lidt med det. Nej. Det ved jeg Skal jeg hilse lidt til? Du går ind og sætter op igen afstand derinde? Ja? Går du ind til afstand, eller? Nej, nej.
heroppe. Ja. Og nu skal jeg rykke den afstand lidt til til at kunne gerne kunne svare. Så det er også kan lukkes ind i vej til højre ikke andet sted. Ja, jeg ved ikke, hvor højt skulle du op, må du det? Bare tag hele bilen, så skal jeg rykke den her også. Nu står jeg her i kan se det her motoren. Så tager jeg selvfølgelig alt det andet, alle de ting, der er med, derovre til aften. Og 71. Kan se godt, at jeg skal Så derfor tænker jeg, at det var derfor,
udstyr? Skal der hele bilen med, eller har du noget, du kan gå med? Ja, lov, tak for det. Ja, det har jeg ikke rigtigt. Hvad? Det ved jeg ikke. Har I ikke håndværkuddannet? Det er skuffet over. Kan du ikke huske, hvilken bil der var din? Nej, jeg har fået udleveret nøglen, men jeg kunne se, den blinkede til mig. Det var ellers meget fedt. Til at flytte på jer. Hvad siger du? Det står vi i vejen. Ja, det gør jeg godt. Det var godt. De der bygget med viderne, de gør længere i dag. Ja. Ja. Hvad skal vi sidde eller hvad? Højt op i luften eller hvad? Nå, det er på jorden? B-skiltet. Det er sådan. Kommer han uden op. Nå, okay. Det kan jeg godt se det.
Jeg er blevet tørstig.
Hej.